Børnetelefonen, det er Stuart. Ja, hej, jeg hedder Bitten. Ja, dagbitten. Hej. Hvad kan jeg så hjælpe dig med? Jamen, det er fordi min far og mor, de skal skilles. Så til søster. Ja, og så har jeg det simpelthen bare så dårligt med det hele. Jamen, det er da klart, min pige. Ja, og min far, han flytter så for sig selv. Nå, Og min mor og mig, vi flytter så også. jeg. Øhm, Min mor og jeg. hvordan? Ja, det hedder min mor og jeg. Du sagde min mor og mig. Det er forkert. Det hedder det ikke. Nej, men min mor og jeg, vi flytter Ja tak, nu er det for sent. Du er opdaget, frøken. Taget på fersk gerning. Min mor og mig, hvor herre bevares. Jamen, Ja, du kan ikke snakke udenom. Skaden er sket, desværre. Sig mig, er du generelt meget dårlig til at tale dansk, hva'? det ved jeg ikke. Nå, du ved det ikke. Surprise! Der er vist en hel del, du ikke ved så meget om, hva'? Der er sgu ikke noget at sige til, at din far flytter, når han har sådan en åndsforsnottet datter, der ikke kan stave til å. Ved du hvad, normalt råder jeg børn til at skrive et brev til deres forældre, men i dit tilfælde, der tror jeg blot, det vil gøre ondt værre. Jeg kan lige se det for mig. Kære mar og for, her er en lille brev til mig til dig. Jesus Kristus, man til analfabet. Jeg fik at vide, at du kunne hjælpe. Ja, forkert nummer, Tumpe. Prøv at ringe til en skolelærer i stedet for, hvis altså ikke du er for dum til det også. Held og lykke, og du får brug for det.